Det er jo ret svært det der med, hvis man siger, at jeg elsker dig, og der så, at den anden så ikke siger noget. Ja. Det er jo sådan, det er jo, uha. Ja. Og det, ja, det har hun jo nok oplevet. Det er jo nok det. Ja. Selvom han så måske er så god og fikser plankeværket, så, yes. så tager hun det ikke ja. som, at, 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 at det er hans svar på det spørgsmål. Hvad er dit kærlighedsbrug? Helt klart tjenester. Ja. Jeg kan godt lide at gøre tjenester for folk. Det er det samme for mig. 100%. Og jeg elsker når Anders eller min dreng gør et eller andet for mig. Otto, min yngste søn, mm. han prioriterede at sætte sig ned og læse den bog, jeg har skrevet om ej. biodiversitet. Ej. Om jeg lover dig med det. Mit hjerte var ved at oh, gå i stykker. Altså. Jeg har bogen, og jeg kan lige så godt være ærlig og sige, at jeg har ikke fået læst den endnu. Jamen, det er det. Jeg ville så gerne, men... Men så gjorde han det, og det, ja. ej, jeg blev så glad.